Nu forlader jeg Zanzibar og er på vej til Dar es Salaam. Og jeg har simpelthen brugt de sidste 3 uger på at finde ud af, hvad kunne jeg dog sige til jer derhjemme. Og det bliver sværere og sværere. Men nu får jeg en forbruger med på vejen fra mig. Nå, så er jeg så kommet til Dar es Salaam, og nu skal jeg lige ud og se, hvad livet kan bringe. Det er jo aldrig til at vide. Og der kan man sige, indimellem, så er man jo heldig, at livet bringer noget godt. At når man åbner porten til et eller andet, eller går ud, så møder man noget, som er godt for en. Og det er så her, I kommer ind i billedet ved mig. Fordi jeg tænker faktisk, at det har været noget godt for mig at møde jer. Og det vil jeg bare sige jer rigtig mange tak for. Okay, men jeg har 15 sekunders taletid. Her, så cutter filmen. Men det passer jo meget godt, for det er også det, jeg cirka har til at give fælles beskeder til jer. Maksimum 15 sekunders stillhed. Man skal tænke hurtigt, og det er jo godt, når man er ved at blive lidt gammel, så kan man lære på noget. Ej, spøg til side. Nu er jeg kommet over i en tuk-tuk fra Jal. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder på Swahili, men det er simpelthen sådan en lille knallert, som vi kører i her. Og jeg kunne godt tænke mig at fortælle jer, at jeg synes, I er nogle dejlige mennesker. Og I har rigtig meget at byde på hver især. I er helt unikke, og det skal I bare blive ved med at være. Så har jeg tænker, at I er rigtig kloge. Også på mange ting i livet. Selvfølgelig har I også en masse, I skal lære. Det skal man jo sige som lærer. Men jeg tænker faktisk også, at I har rigtig meget at byde på. Og det skal I bare ud og bruge i det nye liv, der venter jer nu. Ligesom jeg har brugt det indtil nu. Og måske virker det lidt plat, men jeg har set en tegneserie sammen med mine små nevøer og niæser, som de er helt vilde med. Og den sang, den har bare kørt rundt i min hjerne her i Tanzania. Og hvis man lige kan sådan filme lidt rundt omkring her, så kan det være, at jeg skal prøve at synge den, mens I lige kigger lidt på den frygtelige kø her i Dar es Salaam og på tuk-tuk-driveren og på hvad der ellers foregår her, store reklamer langs vejen. Hej, Abariaco! Så, okay. Lidt herover mod mig, og bare så vil jeg, det lyder sådan her, måske laver jeg fejl, men altså, det er en del af gamet, det er en del af livet. Jeg kan slet ikke huske. Du skal finde... Ej, åndssvagt, nu kan jeg ikke huske. Ja, vi må lige komme her, så skal jeg lige komme i tanker om. Kom. Ja, så overlevede vi tuk-tuk-turen, og jeg er kommet frem her til Slipway, som det hedder, i Dar es Salaam. Solen er ved at gå ned, og nu er jeg kommet i tanke om sangen også. Og den lyder sådan her, nu vil jeg synge den til jer her i det fantastiske, med det fantastiske udsigt her i baggrunden. Og lyt efter teksten. Du skal finde et sted, hvor du ånder frit, og hvor rytmen befrier din sjæl. Hjertet slår, blodet pumper, tag første skridt, sådan finder du hjem til dig selv. Na, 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 så det er et eller andet med at skinne, og det ønsker jeg bare for jer, at I skal skinne. Og hjælpe hinanden til at gøre det. Og jeg tænker på jer, og håber, at I har haft en god dag i dag, og I får en god sommer, og i det hele taget får det godt. Hej fra mig.